vi er på 2.000. Nej, kom nu, vær på 2.000. Jeg vil ikke miste alt mine ting. Kom nu, jeg vil være på 2.000. Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag skal vi spille sådan noget spinsio. Det går ud på, at man skal være sådan en fidget spinner, og så skal man overleve. I kan nok, I får den, I ser det nok, men vi vælger blå fidget spinner, fordi jeg har en blå fidget spinner. Så skal man bare køre rundt her, og man snor hurtigere og hurtigere, jo flere af de her små ting, der man får. Bobler, eller hvad det er, det er. Men jeg tænker, vi er allerede på 17. plads. Ej, så døde vi. Desværre. Jeg har spillet det her én gang før. Så jeg er sådan lidt i... Jeg er lidt klar. Og det er svært at se noget fra min mikrofon. Jeg gør lige sådan der. Det var bedre. Så jeg tager det der, det der, det der, det her. Og der er meget her nu. Lige om lidt, så skal vi også ud og nakke nogle folk. Vi tager lige det her. Ham der var vi cirka lige så stor som. Samme skal vi nok ikke ønske os at kæmpe imod. Er der intet map et eller andet sted? Nej, det er der så ikke. Det tror jeg i hvert fald ikke, der er. Ja, kom her. Ja, yeah, vi fik en. Vi snor hurtigt. Så skal vi bare samle alt det her op, der kom ud af ham. Det her og en masse andet. Jeg tror, vi har samlet alt det, der kom ud af ham op. Vi snor ret hurtigt. Vent, vi var lige på 8. pladsen. Sådan, mand. Vi er allerede på en plads. Vi har allerede slået en rekord. Kom her, player. Lol, vi skifter lol. Og der er en stor en deromme, vil vi ikke lige lege med. Vi er på 7. pladsen. Vi spinder godt nok hurtigt. Wow, hvem var det, der kom lige der? Ham tror jeg vist, vi skal gøre noget ved. Jeg skal bare lige have en masse af det her. Vi nakker Hippo. Huah. Og så er det dig. Huah. Og det er helt. Og så skal vi bare lige samle alt det her op. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Vi er på 10. pladsen. Niende plads, ej. Vores rekord var 7. plads. Vi skal bare lige have alt det her. Og så burde det vist at være fint, så kan vi godt gå ud og nakke nogle flere. For eksempel ham der. Kom her. Kom her. Kom her. Og hvis man trykker, så mister man alt ens ting, men man kommer så også hurtigere ligesom i slætter i år. Hvis I kender det. Det har jeg ikke optaget noget af. Men jeg tænker bare lige, at vi suser lidt rundt. Eller vi snurrer lidt rundt, eller det. Kom her, player. Så fik vi ham. Og hvad for en plads kan vi komme op på? Vi er på 10. pladsen. 11. Så kan vi også lige nakke ham der. Easy. Og min marsvin larmer i baggrunden, det er jeg ked af. Men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Lige nu.
Nakker spins. Kom her, lille spins i mus. Dø helt. Sådan, nu har vi nakket ham. Så skal vi bare lige have alt det, han droppede her. Hose, hvad laver du her? Du skal da dø. Og så kører du også bare ind i mig. I skal ikke køre ind i mig, så kan I bare få lov til at dø. For jeg vil ikke blive kørt over. Eller blive snudt over. Femtepladsen. Easy. Vi var lige på femtepladsen. Nu er vi så på 8. Vi ligger rimelig tæt. Og nu nakker vi lige lidt på spins. Og en til spins. Og vi er højt op. Vi er på 5. Vi er på 5. pladsen. Yes, vi er på 4. Vi er i top 5. Vi har været i top 5, folkens. Nå, ham kunne vi ikke lige nok. Åh nej, hvis vi bliver fanget i et hjørne af en af de store, så er vi bare færdige. Kom her, kom her. Easy. Kom her. Kom her. Okay, der er førstepladsen. Vi har ikke lige lyst til at lege med ham der førstepladsen. Han er rimelig højt op. Han er på 3.600. Det er rimelig meget. Femtepladsen stadigvæk. Vi skal lige op og komme i top 3. Og vi er på 2.000. Nej, kom nu, vær på 2.000. Jeg vil ikke miste alt mine ting. Kom nu, jeg vil være på 2.000. Hvorfor mister vi hele tiden tingene? Nej, det var førstepladsen, det der. Vi har lige mistet det hele. Nej. Vi var lige så højt op. Nej. Men folkens, der er rimelig meget larm i baggrunden. Det kan jeg godt høre. Vi nakker ham der. Kom her. Nej, vi er døde begge. Lol. Så er der en masse. Spawner vi et godt sted? Ja, okay. Spawner så ikke et så godt sted alligevel. Og vi skal ikke. Men jeg har jo lavet daily uploads i 3-4 dage, så jeg er bare glad. Jeg er bare glad for at have så meget tid. Det er jo bare fedt. Nej, kom her. Nej, du skal ikke komme her. Du skal far væk. Men du der, du skal lige komme her og dø. Ja. Kom her. Kom så her. Ej, okay, Hippo, du. Hippo! Nej, der er mange. Banan! Eller hvad det var, han hed. Hvad hed han? Han hed Banan. Vi har mødt den banan. Wow. Så stopper vi. Så er det nok. Den laver et godt mønster. Der er meget her. Der er meget her. Vi vil have. Nej, I skal ikke gå efter mig. Yes, der var en, der døde her. Nej, men nu skal jeg ikke dø. Der var en til, der døde her. Nej, han går efter mig. Nej. Hurra! Redningens et eller andet.
sikkerhedsvej, et eller andet. Men jeg tænker, vi skal have os et hus. Så hvorhen er der en af de der ting, mærkelige ting, som man kan gemme sig i? Jeg tror, man kan gemme sig i dem. Der var en her nu. Var der ikke? Nej, det var der ikke. Jo. Kan vi ikke bare lige gemme os i den? Men det kan vi så ikke. Jamen, så bor vi bare lige i nærheden af den her. Som vi altid lige kan tjum ind i folk. Okay, der kommer en rimelig stor en dernede. Var der lige en, der skød efter mig? Var der lige en, der skød efter mig? Kan man skyde i det her? Det kan man da ikke. Mellemrum, space. Næh, jeg ved ikke, hvordan man skyder, hvis man overhovedet kan skyde. Nå, men vi er sådan fidget spinner her. Vi kan nemlig godt lide at være spinners. Nej, nej, nej. Åh, rip os. Nej. Første plads. Nej. Det her, det er helt klart det bedste IO-spil. Man er en fidget spinner, det er helt klart det bedste. Spinner. Indtil der er nogen, der kommer og dræber os. Yeah, vi spinner. Så samler vi lige alt det her op. Bam. Der var lige en masse gode ting her, som ham deroppe, han ikke lige kunne tage fra os. Fordi vi bevogtede det her. Bevogtede det, så folk ikke kunne komme og tage det. Er ham der stor? Han er lige så stor som os. Ham skal vi nok ikke lige lege med. Hov, vi skal lige væk. Så får man bare et kæmpe boost ved dem der. Wow, der var meget der. To på en gang. Vi fik faktisk en, eller hvad? Vi får en, eller hvad? Nej. Nej. Jeg sagde nej. Er I døve, eller hvad? Jeg sagde nej. Jeg vil ikke. Jeg sagde nej. Vi slår rimelig hurtigt. Men hvis I også kender det her spil, Spins IO, så skriv det lige i kommentarerne. Og så kunne det være mega fedt, hvis det var, at I kunne komme over min rekord. Fordi min rekord var, hvad, nogle tusinder. Men den her video, den bliver ikke så lang, det ved jeg godt. Men det var bare lige for at teste det her, for jeg kan rimelig godt lide fidget spinners. Jeg har den ikke lige ved siden af mig den her gang. Men mest undvigeren. Ja, han undviger. Ej, ikke gå efter mig. Kuba. Kom her, lille Kuba. Lille Kuba. Jeg fik lille Kuba. Det er ikke mig. Skal have ham her. Okay, der var fest, må man sige. Død så med jer.
alle sammen, undtale mig. I skal dø. Ja, hørte du ikke, jeg sagde alle sammen, undtale mig. Spinner, kom her. Nå, vi kunne ikke nok spinner. Vi går lige, kan man være herude? Ah, man kan være halvt ude. Rose, det var det. Det må du undskylde. Jeg kom muligvis til at slå lidt på dig. Det håber jeg ikke gør noget. Men jeg kom til at slå lidt. Åh nej, vi er fanget i et hjørne. Vi er færdige. Puha. Vi nakker alle lige nu. Ja, okay. Undtale lige dig, måske. Kunne det være fedt, hvis du kunne lade være med at nakke os? Men jeg tænker godt, at jeg lige vil sige tusind tak, fordi du har set med. Og jeg håber, at du nåede videoen, og hvis du ikke gjorde, så skriv lige i kommentarerne, hvorfor. Det kunne være nice, så kunne det være, at jeg kunne gøre det bedre, så jeg kunne blive en af dine yndlings-youtuber. Og ja, så ses vi en anden gang. 5 likes. Farvel alle sammen.